Alle sammen. Velkommen til Stof og Sy i Skanderborgs live session om Fibermood nummer 14. Og jeg håber, I med meget kort varsel har kunne finde os. Vi har været spændt på, om vi har nået at kunne få tingene frem. Det er sådan, at med sådan et blad som Fibermood, der er der simpelthen en release dato, og det er simpelthen i dag den 21. april. Og tingene kommet ind ad døren lige i dag. Så vi har været meget spændt på, om vi overhovedet havde noget at vise jer, og derfor var det den korte varsel med at informere om det her i formiddag. Så som altid, når vi går online på Facebook, så er vi nysgerrige efter, om hvor I kommer fra. Det kunne vi rigtig godt tænke os, hvis I ville skrive nede i kommentarfeltet. Og ellers sådan lige her om kort tid, så vil jeg gå i gang med at gennemgå det nye syblad. Der er rigtig mange spændende ting, og det er meget nyt for mig. Det er første gang, jeg har haft bladet i hånden her fra middagstid af. Og vi har fået et blad i huset, og der kommer stakkevis til at sælge af i morgen. Og det ene blad, der kom, det gemte jeg simpelthen for alle. Selv pigerne herinde i butikken sagde, I får det ikke med ind i frokoststuen. I skal ikke spille kaffe eller rejsalat eller noget som helst på det. Vi skal have det ene blad til at vise jer her i aften. Så det har ligget gemt herovre i skuffen, indtil vi fik lukket døren. Og så kunne vi lige få tid til at nærlæse og sætte os ind i sagerne. Vi har kæmpet med at pakke stoffer ud, for det kommer altså kæmpe pakker, når det er det hele bliver leveret på én gang. Og i dag har Helle og Lise og Rita været i fuld gang med at pakke ud og mærke, og så vi kunne få det gjort klar. Lone har taget det store arbejde med at lægge det hele ind på vores hjemmeside, så når I går ind på stofforsy.dk, så ligger det hele klar under metervarer og Fibermood. Har vi nogen med, Lone? Vi er sådan 100 stykker. Okay, 100. Det er godt, det er online. Og vi får, jeg får lige at vide, at vi er fordelt på hele landet. Jeg skal huske at spørge til lyden. I må endelig kommentere på, om der er problemer med lyden. Vi har mikrofonen på, fordi vi har simpelthen en storm foregående lige uden for vores dør. Det hujer og blæser her ved bagdøren. Men kunne godt tænke os lige at få at vide, om der er en okay lyd. Og også gerne skrive, hvis der er noget galt med belysningen. Ikke i dag. Vi kan ikke pakke og sende. Der bliver spurgt, om lageret er fyldt op i dag, men det er det ikke. Vi får sendinger, som står til at komme enten i morgen eller fredag. Så hvis nogen af jer bestiller online, så vil I blive ekspederet lige snart, de kommer ind. Og hvis I har lyst til at køre her ind i morgen, så ring lige på forhånd, fordi det er ikke sikkert, at vi har det først på dagen i morgen. Og om det er torsdag eller fredag, de bliver leveret, det har vi ikke styr på. Det ligger ved DPD, som er fragtselskabet, der kører fra Holland, fordi Fibermood er jo et hollandsk blad. Vores sammenhæng med Fibermood er, at vi i flere år har handlet med et hollandsk metervarefirma, der hedder Polytex. Og det er dem, der har startet samarbejdet op på de her blade med Fibermood, så alle metervarerne leverer Polytex, som er vores hollandske leverandør. Og derfor kan vi simpelthen supportere alt det, der er i bladet. Der bliver lige flyttet lidt på lyset. Men kom endelig med kommentar undervejs. Lone sidder her, det er hende, der fister rundt i, bag kameraet, og sidder og læser kommentarerne, og vi svarer på de der oplagte spørgsmål undervejs. Lad være med at spørge, om vi har et eller andet til en liggestol eller sådan noget lige nu. Det må vi tage på et andet tidspunkt. Men rigtig gode kommentarer til det, vi viser her, det skal vi nok prøve at håndtere undervejs. Så vi er på lige en underkanten af 130 stadigvæk på hele landet, og der er rigtig meget god lyd rundt omkring. Det lyder rigtig godt. Jeg får at vide, at lyden skulle være fin i dag, og vi er oppe på omkring 130 deltagere fra hele landet. Så super dejligt, I er med. Jeg håber, I er ved at få fornemmelse af genåbning, og jeg kan fornemme, at I så ikke er taget på restauranten, men det skal I nok nå. Det bliver rart, når vi kan komme ud og spise og nyde landet og kulturen og det hele igen.
Men skulle vi ikke tage og starte på side 1 i det her blad, og så bladrer jeg stille og roligt igennem, viser jeg tingene og de materialer, der er brugt hertil. Og så kommer I bare med spørgsmålene undervejs. Så det er simpelthen Fibermood nummer 14, det drejer sig om. Og det er det her symagasin, vi er blevet vilde med, fordi det er smart. Det passer rigtig godt til dansk mode. Og så er det det her syblad, som jo altså har de her syvejledninger, som udelukkende er tegninger. Så vi skal ikke kæmpe med sprogene. Fine syvejledninger, trin for trin, alt er tegnet. Og man kan gå ind på deres hjemmeside, enten via sin telefon, iPad eller computer. Så kan man logge ind på Fibermood, og man kan logge ind med en e-mail og et password. Det koster ikke noget. Og der har man så mulighed for at få uddybende information om modellerne. Der ligger en grundigere syvejledning, også med tekst. Der ligger klippevejledninger. Og så en anden sjov ting er, at man kan søge på modellen, og så ser man modellen syet op i rigtig mange forskellige stoffer. Af alle os, altså det de kalder for sewista, det er simpelthen alle os, der syr. Vi kan lægge et billede ind af den model, vi har syet, og så går den ind i deres regi under modelnavnet. Så det er meget inspirerende. Man skal huske at hashtagge og så modelnavnet. Ja, jeg får lige et input her. Man skal huske at lave hashtag. Det er den der, jeg kalder for havelov. Jeg er jo gammel computer- og tastenørd. Hashtag og så navnet på modellen, når det er, man søger på det. Så får man de der billeder af, hvad andre har syet op. Vi starter her. Og den første model, det er Vera, og det er faktisk hende, der bryder forsiden. Og Vera, det er en smart sweatshirt. Skal jeg tættere på? Jeg kan ikke huske, hvad for en streg. Nu har vi sat streger her. Sådan. Det er en sweatshirt med en sjov effekt i halsen. Den kommer lige her i et par andre farver. Det er en sådan en lidt ribkrave, der er sat på, men ribben er sat på en anden måde end det, vi kender med sådan en klassisk rund rib. Den går lidt ned i en spids, og når man så har blusen på, så danner den en lille smule sådan lidt vandfald eller lidt fald i ribkanten. Den er syet i de her kraftige isolier, og det er jo nok den der modestil med, at vores homeware er blevet vores streetwear, altså det her corona noget, der har holdt os hjemme, og vi har tøffet rundt i det mest mærkelige, og nogle af os har stadigvæk corona-hår. Så den der afslappende mode, den fortsætter ud i gadebilledet nu. Så Vera, altså en smart sweatshirt, syet i kraftig sweatshirt-stof, isoli, jogging-stof, kært barn, mange navne. Og vi tager lige og går close up på Vera. Var det den side, hun var på? Ja, det var det. Jeg kan gå frem til den næste mærke. Tak. Og her ligger Vera i flotte farver. Der er en light yellow, sådan rigtig citrongul. Og rib, der er matchende til. Der er en fin støvet grøn. Den hedder den oil green, måske. Old green. Old green, sådan en lidt støvet grøn i den kolde afdeling. Den er ikke gulgrøn. Og den nederst er den, der hedder antracit. Det er sådan en helt mørk koksgrå. Lige på nippet til at blive sort, men altså koksgrå. Så det var velkommen til Vera. Og størrelserne, garanteret om lidt, så er der en, der spørger, hvad størrelse? De hedder, nu skal jeg lige tjekke op på, om det er, som det plejer. Vera, den er syet op fra ekstra small og helt op til XXXL, hvilket rammer det, der hedder en størrelse 60. Så et godt, fint, bredt størrelsespektrum. Og det er også det, der kendetegner bladet, at ofte er den syet op og vist på modeller i forskellige størrelser, som giver en god idé til, hvordan den klæder figuren på forskellige størrelser. Undervejs så rydder jeg sådan lige lidt af her, så der kan I endelig komme med spørgsmålene. Husk, hvis I skal sy i sådan en isoli her, eller en joggingstof, så er det en jersey nål 90, man bruger. Både
på symaskinen, men også i overlockeren. Og det er jo netop for ikke at slå hul på maskernet i det her strikkede stof, at det skal være en jersey nål. Så hopper vi videre til næste model. Og der har vi noget hæsligt. I hvert fald hedder modellen Joy. Og det er igen homeware bliver til streetwear. Vi må tage det hyggelige tøj på ud i byen. Passer det godt nok, kan I se den? Ja. Det er en kjole, der er lidt syet som en lang sweatshirt med en løbegang i taljen. Med lidt elastikker og lidt effekter med nogle snorstopper. Vi får lige en bebrejdelse over, at vi ikke har det på udgivelsesdagen, bladet, men det er ligesom ikke vores skyld. Nå, jeg kan høre, der er en, der kommenterer på, at det er for dårligt, at vi ikke har bladet på udgivelsesdagen. Og jeg vil sige, at det er fuldstændig ude af vores hænder, og det er også fuldstændig ude af Fibermoods hænder. Det ligger simpelthen ved transportselskabet, som skal fragte det her blad fra Holland til Danmark. De har kludret op i det, så både Belgien og Danmark har misset at få bladene. Nogle områder i de lande har ikke fået bladene frem til i dag. Og at det er her i morgen eller fredag, det tror jeg godt, vi alle sammen kan leve med, især i disse tider. Så jeg håber ikke, man mister sylysten, hvis ikke man kan få sit blad leveret i morgen. Så bliver der spurgt, om man skal bruge mikrotekstnål, og det går jeg ud fra, det må være til de der isolier. Ja. Der kommer et spørgsmål til, om man kan bruge en mikrotekstnål, og den kommer vi ind på senere, men den er ikke anbefalesværdig til isolierende, fordi mikrotekst den er sylespids og skærer hul ned igennem stoffet, og det skal man ikke i sweatshirt-stof. Vi hopper lige tilbage til Joy, som jo altså var den her fine kjole. Den er syet i de samme materialer, vi lige har kigget på, og den er... På billedet er den syet op i den farve, der hedder Golden Palm, eller Gylden Palme, sådan oversat til dansk. Denne her isolig kvalitet, vi har her, er en 100% ren bomuld, og vi har altså en helt vild syret farve her. Den er, sinup, guld, kaj, gurkemeje, gul. Kender I den farve? Det er lige der omkring. En virkelig smuk farve. Og igen her med en rib, der er matchende. Ribben er brugt i halskanten, og så har den sådan den der klassiske lille, der er garanteret et smart navn for den. Den her lille trekant. Fanger vi den? Ja. Indsatsen heroppe i halsen med ribben. Men afslappet kjole, lavet i strikstof, sweatshirtstof, isoli, joggingstof. Og så er der altid sådan, at i Fibermood, der er der to mønstre til børn hver gang. Og denne her gang er der en fin drengeskjorte. Den er syet op i sådan en print med nogle små stjerner, eller også i en smart cowboy. Meget enkel model, men det man ved, når man har arbejdet med Fibermoods blade, så sådan noget som sådan en kinakrave, der er på denne her skjorte, den har altså en super god facon, så vi har virkelig god pasform. Selvom det er en enkel model, så er der kredst for konstruktionsdetaljerne i mønstret. Den har også et lille bærestykke, og et læg bagpå. Og den er lavet i denne her bomuld. Sådan en popling med små koboldblå stjerner på. Frisk og smart til en drengeskjort. Det er ikke for babyet, og det er heller ikke for voksen. Det er børnetøj. Det her er en ren bomuld. Og den er også syet op i cowboystoffet, som vi kommer forbi flere gange. Vi har den der lækre, tynde cowboy, som Fibermood er glad for at bruge. Og den har vi jo i flere nuancer i cowboy. Den kommer vi til lige senere. Ja, spørgsmål? Ja, så er der en, der spørger til, om isoli altid er ren bomuld.
Nej, det er et godt spørgsmål. Der kommer et spørgsmål om isuli altid ren bomuld, og det er det ikke. Jeg vil sige faktisk, mange gange er der måske 20% polyester i. Enten især, hvis det er melange-kvaliteter, altså de her, der melerer, så er det oftest med kunststof i, fordi det er farveprocessen, der bliver påvirket af, at det ikke er samme kvalitet hele vejen igennem garnet, og det giver de der melange-farver. Så enten 80-20, altså 80 bomuld, 20 kunststof, eller som her 100% bomuld. Og så er der en, der spørger, om vi kunne tænke os at sy nogle af dem op. Og der er en opfordring til, at vi skal sy nogle af modellerne op. Eventuelt på video går jeg ud fra, der står, hvordan det kan syes. Ja. Vi vil meget gerne sy nogle af modellerne op, og det kommer vi helt sikkert til. Lige om lidt, så skal jeg vise jer, hvad jeg lavede i aftes, skråstreg næsten nat. Fordi der havde jeg lige fingrene i et mønster, jeg fik sendt elektronisk, fordi jeg brokkede mig så meget på næsten hollandsk over, at de blade ikke var kommet frem. Fordi havde vi fået bladene lige et par dage før, så havde jeg selvfølgelig haft nogle flere modeller at kunne vise jer sygt op. Men det når vi, og det kan være, at vi understøtter dem med nogle videofilm. Og så har vi et med hvilken størrelse af børnestørrelse? Ja, jeg tænkte nok, der kom et spørgsmål. Jeg var lige ved at slå op om børnestørrelsernes størrelser. Og hvis jeg husker rigtigt, så er det fra 2 til 14 år. Og vi tjekker lige om Rupert, som han hedder ham her. Side 92. Netop børnestørrelserne fra 2 til 14 år. Så også et dejligt bredt spektrum. Så er der lige sådan en side, som henviser til alle de der sjove billeder. Folk har lagt billeder ind med det hashtag af et modelnummer, de har syet op. Og det er altid herlig inspiration at se. Så kommer vi til en model, som er angivet som en let sværhedsgrad. Kan man sige det? Enkel sværhedsgrad. Der er altid sværhedsgrad på mønstrene, og den her har bare en enkel prik. Og vi er ude i en meget simpel og let nederdel med et fint snoretræk med bindebånd i taljen. Og den er selvfølgelig også syet op i forskellige materialer. Den hedder Blume. Den her meget spraglede, det er en plissé. Jeg går over og henter rullen om lidt, I skal se. Og de andre to, der er der en printet viskose, og så er der en ensfarvet. Og der er vi altså helt nede på nybegynderniveau med syegenskaberne her. Den printede udgave er sådan en tung chuchette-viskose. Chuchette, det er, når den er vævet på sådan en lille bitte smule nubret måde i overfladen. Frisk med fine blå prikker her. Og I kan se, det er en, der er rigtig dejlig falder her i forhåbentlig en god sommervarme, vi skal have. Så var den lavet i sådan en lidt mere basic farve. Og der har vi en skøn tencel, som også kan I fornemme faldet her. Altså sådan en lidt levende og fed og tung kvalitet. Rigtig flot fald. Og en farve her i sådan en lidt, jeg vil sige majskul. Den hedder Narcisse, og hvis jeg husker rigtigt, og Rita hun kigger med, hun tjekker mig, så er noget med Narcisse, det er noget ligesom en påskelilje. Er det ikke rigtigt, Rita? Jeg ved ikke, om du er med nu. Men det er sådan en lidt varm gul farve. Men også en rigtig lækker kvalitet. Og en fin basis nederdel, man kan lave i det her enkle mønster. Og så kommer jeg nu Waltzing Matilda. Det er, når man danser med sit tæppe her. Fordi sådan her får vi plissé leveret, foldet ind i lampeskærmen, han er sagt. Foldet ind i papiret. Og kan I fornemme den? Det er simpelthen plisseret på forhånd. Og denne her plissé er sådan en type, hvor dybden af laget er mindre end bredden af plissén. Så flot print her, og med et fint, livligt plissébillede.
Vi har jo lavet en YouTube-video om, hvordan man syr i PC. Der har vi nogle gode fif til, hvordan man skjuler sømmene i bunden af lægget, og hvordan man gør med oplægning og sådan noget. Så den kan I se inde på vores YouTube-kanal, Stof og Sy. Det var Bloom. Har vi stadigvæk nogen med, Lone? Voksenstørrelser. Ja, og det, vi tager den lige generelt, fordi nogle af dem hedder extra small, der bliver spurgt til størrelserne. Nogle af dem hedder extra small til extra, extra, extra large, og det hedder omsat fra størrelse 32 til størrelse 60. Men de kan finde alle opskrifterne, alle størrelsesbetegnelserne på de forskellige inde på fejlen.com. Ja. Jeg synes lige, er der ikke andre opgivelser? Jo, de hedder altså 32 til 58, 60 stykker i omsat i tal, når vi ikke snakker ekstra det ene og ekstra det andet. Så et rigtig godt og bredt størrelsespektrum. Hvis der er nogen, der har brug for at høre nogle mål, så er der en brystvidde fra 76 cm op til 146. Det er faktisk dobbelt op. Og der er en hofte på 86 op til 145. Så en meget bredt størrelsesspektrum. Så hopper vi over til Ayla. Ayla er en rigtig fin, sådan lidt sommerskjorte. En blanding af en lille skjortejakke med korte ærmer og skjorte. Syet op her i forskellige materialer. Og igen, jeg ved, at den der skjortekrave, den sidder super godt, fordi de har en evne til at konstruere for eksempel skjortestanden rigtig fint. Ayla er lavet i denne her super friske, altså den oser af sommer. Det er simpelthen spejlæg. Det er farven. Det er æggeblommegul, og så er det æggehvide. Det er simpelthen beskrivelsen af det her stykke stof. Lækker, fin, stribet, og jamen altså, det er virkelig frisk til en sommer skjorte. Og det er viskose. 100% viskose. Og husk, vi har samlet alle materialerne og bladene under metervare og fibermood. Der ligger det hele samlet, også fra de tidligere blade. Her er der igen, det var den print, vi havde fremme til nederdelen før. Tung chouchette viskose, som har den der lidt nubret overflade, falder rigtig flot, og jeg tror virkelig, vi er ude i noget, der er meget begrænset med krøl. Smuk farve, den er sort i bunden, og så har den den der terracotta, og så den friske gule, og så råhvide pletter. Så den er velegnet både til skjorten og til nederdelen. Wow, lyder det. Ja, det er godt, for det er altså rigtig pænt. Og det er sådan nogle basis ting. Vi er jo ikke ude i mode, men absolut tidens tand. Og så er noget, man kan have glæde af rigtig længe. Altså, jeg går jo dagligt rundt i tøj, som jeg har syet for 5, 6, 7 år siden. Og det er altså det, der er rart, når man har lagt arbejdet og sjælen i at sy noget, at man får noget, man kan bruge igennem lang tid. Og det er også klimavenligt. Det er også en god ting at have med. Her kommer en sjov kvalitet. Det vil jeg ønske, I lige kunne række armen ind igennem skærmen og så lige mærke den. Altså, vi kalder det for en mini plissé. Den er lidt i retningen af piskesmæld, men så bare, hvor den virkelig er vasket, så den pisker meget. Eller også så kan man kalde det mini-plissé på sådan 1x1 mm. Så det er sådan en lidt harmonika-agtig kvalitet. I kan godt se, at jeg kan strække meget i den, men det er en vævet vare. Og den har altså den der lodrette effekt af at være sådan lidt plissé-agtig. Den her skal ikke syes som den anden plissé, vi så før, fordi den bliver syet som almindelig stof. Og den var altså blandt andet brugt til Ayla, som er den her fine lille skjorte. Og jeg håber, I kan fornemme billedet, fordi der har de simpelthen lavet den nemme nederdel, vi så før. Nu skal lige hjælpe mig, Lone. Jeg vil gerne vise det her billede. Ja.
Der har de syet skjorten og den nemme nederdel som sådan helt sæt. Det er altså drønsmart, og det kan kombineres rigtig meget ind i alt muligt andet i garderoben. Så lidt flagermusærme, og der var rynk på bærestykket på ryggen her. Og så den fine skjortekrave. Ja, vi springer lige ind til min bluse, fordi jeg måtte jo hoppe i en af de gamle. Og den gamle bluse, den er jo her fra Fibermood nummer 13, som vi har haft glæde af i et par måneder nu. Og hedder den? Den hedder ikke Debra, den hedder... Lene, jo, du er bedre til tal, end du er til... Den hedder Mabel. Mabel hedder den, og den er her i Fibermood nummer 13. Den er i en effekt med, hvor der er sat en flæs ned foran, og den er her syet op i en fin, lyslilla kvalitet. Og så gik jeg jo så ud i og tænkte, ej, de der søde køkkentern, de skal være med. Så de kom på som ærmer. Jeg har klippet ærmerne på skrå. Og så ellers, blusen er jo i et t-shirt-stof. Denne her hedder Domino Jersey, eller Domino Knit, tror jeg. Fordi den har en... needle point, sådan en lille prikket domino-effekt, ligesom de gode gammeldags undertrøjer. Vi har den i rigtig mange farver, og det er en skøn jersey. Så den hedder Domino Knit, og så hedder den en farve efter, hvad den er. Ærmerne er en krabbet, så ikke den klassiske bomuldskøkkentern. Den hedder Kitchen, og så efterfuld af en farve. Og kombinationen af at sætte dem sammen er uendelig. Så... en sjov måde lige at mixe tingene på, og jeg har brugt 75 cm af hver. 75 af den og 75 af den. Der har jeg lige lagt modellen på. Nå, der får jeg lige at vide, at modellen er lagt ind. Tak for hjælpen, Lone. Så det var altså fra Fibermood 13, hvor vi har syet utrolig mange modeller op. Og de modeller kan I også finde inde på vores hjemmeside. Hvordan er det, trykker man på under? Under vores modeller. Hedder det bare vores modeller op i toppen? Jeg kunne ikke huske, om man skulle ind under... Nej. Oppe i toppen af hjemmesiden, vores modeller. Og der ligger, hvad vi har syet op igennem tiden med henvisninger til blade og stof og tilbehør og det hele. Så godt spørgsmål til blusen her, jeg har på. Efter Isla, der kommer Grace. Og hun er virkelig yndefuld. Grace er sådan en flot bluse med en meget høj krave og nogle fantastisk flotte rynkede ærmer. Også syet op i nogle forskellige kvaliteter, og den har et lag foran. Det kan vi ikke se nu, det kan vi se på det sidste billede, tror jeg. Her har vi igen spejlægstoffet, kalder jeg det altså fremover. Det er den flotte stribede gule, og den grønne, som vi så først, den skal jeg vise jer, det er en speciel grøn farve. Og så vil jeg lige vise jer den her, hvor I kan fornemme lægget. Nej, det var det der billede heroppe. Der skal jeg lige hjælpe. Du skal lige hjælpe mig igen her. Rul lidt ned, og så bare lidt tættere på. Ja. Kan I fornemme den? Den har sådan to dybe læg på forstykket, som er syet lidt ned, så de gaber ikke bare heroppe. Og I kan måske også, altså det her ligner det bare to streger på tegningen, men en flot effekt med de der læg, og så nogle vildt flotte ærmer. Det er et ravlende ærme, men med meget hvidt i til et par manchetter. Her er det syet op i en brodé anglaise i sort. Og det er altså modellen, der hedder Grace. Og det her var den grønne udgave. Og der er vi igen over i Tencel. I den tungt faldende og i en smuk, smuk grøn farve. Det er nok den, der hedder... Nej, jeg troede, den hed Old Green. Det gjorde den ikke. Den hedder Green Milieu. Men er altså en støvet grøn farve i den kolde ende af de grønne toner. Den er altså ikke gulgrøn, men sådan lidt mere søgrøn. Lidt neutral grøn. Og falder rigtig, rigtig smukt. Og den anden, den var lavet i... Om lidt, når der lyder et højt brag, så er det, når alle de der stoffer, de vælter, jeg ligger derover. Jeg tror ikke, I kan se det, men det kan være, der kommer et ordentligt brag. Her har vi den sorte brodé anglaise.
Kan I fornemme hullerne? Kan man se det, Lone? Mm. Ja. Det er simpelthen broderet og med hullerne, som vi husker de hvide brodianglæs fra vugger og sådan noget. Så en bomuldskvalitet med den her ensartede fine mønster. Det var jo også en af dem, der var brugt i nummer 13. Og der var den syet op i hende, der står bag ved mig her. Kjolen, der hedder Marion. Den kan I lige få lov at se her også, for den er altså også fin. Den er der. Det er også brodianglæsen. Og Lone vil spørge om noget. Jamen, fortæl bare Marion først. Skal jeg tage hele Marion nu, mens vi lige er inde på Marion? Så kan vi lige rykke hende her ind i billedet. Måske. Jeg tager lige på hende. Kan I fornemme hende, eller skal hun? Jeg tror, hun er fines, hvor man får hele længden. Ja, det er Marion, og der er vi ude i blad nummer 13, skal I lige huske. Nu viser jeg fra det foregående blad, og dem har vi på lager. Marion er en Ragland ærmekjole, og med overskæring i taljen, hvor der er lavet en løbegang til enten snor eller elastik. Og så er der et hoftestykke, hvor der er en let rynket underdel på. Det er ikke vildt meget rynk, men lige en let rynket underdel. Ravlenærmen er sluttet af også med en løbegang, hvor der er en flæse sat ind. Og der er det elastik, der er i løbegangen. Og om på ryggen har vi... Får hun lige hofteskred her. Om på ryggen er den lukket med en... slis her, og med en lille hægte. Rigtig fin kjolemodel. Ikke voldsomt svær at sy, og kan altså bruges i mange materialer. På den kommende fredag, når vi skal lave, eller vi laver YouTube-film, så kommer der nogle fif til nogle af detaljerne i kjolen på fredag, over på vores YouTube-kanal Stof og Sy. Så det var lige Marion, som altså er syet op her, både i brodianglæsen og i den der flotte printet, jeg har valgt. Og den er også flot i den grønne double gauche. Så har vi et spørgsmål til, om der kommer et decideret sommernummer. Det gør, ja. Der er allerede spørgsmål til næste udgivelse. Vi skal lige nå at følge med. Men det er nummer 15, og den kommer om 2 måneder. Så omkring, kunne jeg forestille mig... juni, hedder det ikke det, om 2 måneder? Ja. Og det ser også spændende ud, for der har jeg allerede set nogle af stofferne til, så det ser rigtig spændende ud. Men et fint sommernummer kommer der også. Så det er simpelthen med 2 måneders interval. Og vi ved, næste nummer får vi også alle stofferne til. Men lad os nu lige hygge os med nummer 14 først. Der bliver spurgt, om man kan abonnere på bladet. Det har vi ikke oprettet endnu. Det er stadigvæk en ny vare for os, og vi skal lige være helt sikre på, hvordan det kører, inden vi begynder at lave abonnementer, ligesom vi gør med ortobrebladene for eksempel. Dem kører vi abonnementer på, dem har vi haft med at gøre i 20 år snart, og ved, hvordan det fungerer med leverancerne derfra. Så indtil videre er der ikke abonnement på Fibermode, men... I kan jo altid holde øje med vores, vi sender altid ud i et nyhedsbrev, når der kommer et nyt blad, og på den måde får man jo en vareskoling om, at nu er der et parat. For jeg synes måske også, man kan jo lige så godt lige putte lidt mere i kurven, hvis der man bestiller et blad, fordi der er der meget inspirerende, man kan få med samtidig med. Så vi lige passer på vores klima, det er ikke bare kun lige af enkle ting, vi sender rundt i verden. Åh, kom der lige en lille løftede pegefinger. Skal vi ikke hurtigt hoppe over til Maja. Og Maja, hun er en fin kjole. En mere flot kjole. Den her har ude sådan et klassisk, jeg tænkte sådan lidt badehotel, da jeg så den, sådan med flot påfærme og lidt indsnit og en fin vide. Kommer her i 3 forskellige opsyede udgaver. Super fin. Du skal lige hjælpe mig, Lone. Jeg vil gerne ramme det der billede dernede. Super fin klasse. Lidt på hvad? Ned. Sådan. Ja.
Og igen vist også på forskellige aldrende mannekinger. Det synes jeg er herligt. Stribet model og igen en ensfarvet model. Og lavet i sådan et lidt sprødt stof. Jeg kan ikke forstå, hvorfor den blå ligger her, men det skal jeg vist ikke tænke så meget over. Nå. Nå ja, det var også den, ja. Se, her har vi den røde og hvide stribede. Og det er en let bomuldsfil, så altså en lidt kraftig vare til kjolen. Men det er jo det, der giver den det der... Ja, jeg er ikke helt styr på tidsalderen her, men hvis vi siger 50'er kjoler, hvor de strutter lidt, altså den fornemmelse er det jo i sådan en bomuldstrib. Det er for øvrigt den samme kvalitet, som blev brugt i Molly-kviltjakken, som var absolut en af topmodellerne her i nummer 13. Håber, I kan følge med, når jeg springer her lidt frem og tilbage. Altså, denne her jakke har vi jo virkelig haft succes med for det foregående blade. Det er den samme kvalitet, og så bare med røde striber her. Og den lyse model er også denne her, så hvor vi er altså over i de der lidt tungere stoffer til den her kjole, så den får den der sprødhed i ærmet, på færmet og indsnittene. Kraftig bomuld i en fin farve. Hedder den lime yellow? Ja. Lime yellow. Ja. Jeg vil sige sådan lidt kornaks gul. Og den sidste, den var sygt op i, er den her creme. Også en kraftig bomuld. Denne her. Ja, og så kom den blå, for det er rigtigt. Vi skal bare lige blade en side mere. I får lige lov at se billedet igen her på denne her. Og så kommer den her i virkelig klar koboldblå. Og det er den, der ligger her. Super flot kornblå farve. Og igen, det her det er sådan en lidt pop-bling kvalitet, så det er sådan lidt sprøde stoffer, den her kjole er sygt op i. Den skal ligesom bære sig. Ja. Er du klar? Ja. Så bliver der spurgt på sprogene på syvejledningen. Ja. De blade, vi får tilsendt, de plejer at være på engelsk, der bliver spurgt til sprogene. Der plejer teksten at være på engelsk. Men der er ikke ret meget tekst, det er mest sådan overskrifter, fordi selve syvejledningerne er jo netop tegnet. Selvfølgelig er der en lille smule tekst om, hvad det er, man skal bruge, så der står en zipper og så videre. Vi er ikke nået så langt, at vi kan få den til at skrive på dansk, men jeg synes, i og med syvejledninger er til at se sig igennem med tegninger, så er det til at have med at gøre. På bladet? Ej, det var da et godt spørgsmål. Lad en at spørge, hvad bladet koster. Og det koster den nette sum af 99 kroner og 95 øre. Og der er altså 12 mønstre i 33 variationer. Så det er mange mønstre, man får. Altså, det er jo en billigere pris, end hvad man giver for et Burda eller et McCall eller af de andre mønstre. Det kan man nemlig. Og sjovt, du siger det, fordi Lone og mig stod lige og snakkede om man skulle sy Maja op i en helt anden kvalitet end jersey eller noget. Altså, den vil jo få et andet udtryk, men den har en vidde, der er skåret ud, der sagtens kan bære lettere stoffer, helt sikkert. Man vil så ikke få det der skinkeærme look, hvis stoffet bliver lidt lettere. Men det er jo sådan lige, hvad man er til. Den kan sagtens syes op i lettere stoffer, helt sikkert. Og for den sags skyld også jersey, men der vil man jo få et lidt mere blødt udtryk. Det kunne være, at man skulle lave kombin, som jeg har her, med jersey i ryg og forstykke. Fik jeg sgu da lige en idé. Nå. Og så det her lidt store, sprøde ærme, fordi det kunne man måske bedre kombinere. Nå, men det er dejligt. Der er mange muligheder. Og så skal vi nok lidt tilbage til mønstrene og størrelserne, fordi der er en, der spørger, hvorfor er modellerne kun vist i sylfide størrelser? Ej.
Der bliver spurgt til, hvorfor det kun er vist i sylfidestørrelser, og det er så også svært for jer at vurdere, når ikke I har bladet i hånden. Jeg vil sige, her er det, det er Sanne, som er model her, og hun går igennem igen i mange af billederne, og, hun, og det står på billedet hernede i småt, at hun er størrelse 46. Så når billedet er vist, så står der, hvilken størrelse modellen er vist i. Så de er gode til at variere, hvad de syr mønstrene op i, og vise det på forskellige størrelser. Så har vi en Fiona. Og jeg kender en Fiona, og det er et æsel, der bor på Mallorca. Og det savner jeg rigtig meget. Men her er det en kedeldragt. Og, eller hvad hedder sådan en? Jump? Shoot eller one piece. Det er vist mig, der er gammel at sige kedeldragt. Gammeldags at sige det. Det er i hvert fald en ud i et dragt. Og der har vi igen vist modellen på forskellige størrelser og på forskellige aldersgrupper. Den printede her ved min hånd er plissen, som vi havde fat i før. Og lidt overraskende at simpelthen sy sig en hel ud i et dragt i plissé. Men det er jo frisk og drønsmart. Den anden er så den, som jeg kalder for mini-plissen. Nu finder jeg stofferne til jer, så I kan se dem. Og det var denne her fine, helt tæt, krabbede udgave. Falder rigtig flot. Super elegant i den der ensfarvede kedeldragt. Jeg skal lige se den som sådan også en festting og med nogle fede smykker og noget. Virkelig, virkelig en smart ting. Og hvor den anden så var over i plissen, vi havde fat i før. Den sjove. Stor rulle. Denne her var brugt til den anden. Så mange muligheder, om man er til enkel og ensfarvet, eller der skal være fuld knald på farverne. Det var Fiona. Modellen er med raglanærme og bindebånd i taljen og lidt vige ben. Og der er en slis i ryggen. Så har vi en model her, der hedder Harmony. Med en flot udskæring op i halsen. Det er et firkantet bærestykke, der ligesom danner en bisse rundt. Og så med rynket effekt. Ned under, hvad hedder det, fra bysten og ned på forstykket. Og et kort ærme med en manchet. Og Harmony er syet i den bløde jeans, som Fiberwood elsker at bruge. Og det er altså den her helt tynde jeans. Den blev også brugt rigtig meget i blad nummer 13. Blad nummer 13, der var det den mørke jeans. Nu er vi nået en tand lysere i en jeansen, men stadigvæk samme bløde kvalitet. Og husk, når I syr i de her jeansstoffer, tag og skyld dem op, inden I syr, fordi det er det, der hedder indigo farvet, og der kan være overskudsfarve. En ting er fingrene, men jeg synes også, det er brandærgerligt at få sin hvide symaskine gjort alt for blå og nusset. Så når man får sådan et stykke cowboystof, smid det en tur i vaskemaskinen på få omdrejninger. Altså, det må ikke stå med ret høje omdrejninger på vaskemaskinen, fordi så får man lavet sådan nogle træls hvide streger. Så helt ned i bunden med centrifugeringen. Og om det så er 30 eller 40 grader, det er ikke så afgørende, men det skal lige skylles op en gang. Det tager den største afsmitningseffekt. Men det var Harmony. Og nu er der så lige et lille hint her, at på Instagram, der vil der være en live sy-session den 26. april med at sy Harmony. Hvad sprog det foregår på? Jeg tænker, det er på engelsk, men det har jeg ikke styr på. Men der kan man altid følge med, og det koster ikke noget at følge med. Så er en, der skriver her, siger her, hun har allerede syet to kjoler i den der jeans. Ja. Og den er rigtig lækker. Ja. En kommenterer lige på, at hun allerede har syet to kjoler i den bløde jeans, og er rigtig glad for den. Det er virkelig en dejlig blød kvalitet. Når man lige hører ordet jeans til den, så tænker man kraftig cowboystof. Det er det overhovedet ikke. Det er blødt og lækkert.
Der var lige en, et modelbillede her af Harmony, hvor der er sat lidt blonde op i toppen og undladt de der store bisser. Så den kan virkelig varieres. Så kommer der en smart Noel. Noel er en habitjak. Det er delen ved at være længe siden, vi har syet habitjakker. Herligt, at vi bliver skubbet i gang med det. Noel er sådan en lidt loose habitjak. Den er sommerlig, fordi den er uforet, og den er dobbeltradet, og så har den et langt, dybt revers. Men sådan en lidt loose model, så vi er ude over det. Det er ikke skulderpuder og fisk i ærmerne, og jeg ved ikke hvad. Men stadigvæk nogle gode detaljer med paspolerede lommer. Her kan I se tegningen. Som sådan en lidt smart model, også til alle de her kjoler, vi skal rende rundt i. Og kvaliteten, den er lavet i her, er, og jeg er simpelthen lige nødt til at have en tår. Håber, I har noget inde omkring, at I lige kan skylle, fordi I bliver også helt tørre i halsen af at høre på mig. Gør I ikke det? Åh, det håber jeg ikke går for meget i mikrofonen, det her. Kvaliteten. Ja, det var godt. Tak. Tak. Kvaliteten er denne her, vi faktisk har kørt med i et stykke tid, som er det, som vi kalder for sådan en habitvare. Det er en vævet kvalitet, som er lavet af bambus. Og hvad er nu det for noget? Jamen altså, bambus vinder mere og mere ind i mange af vores varer, som tager lidt over for bomuld. Og den er, jeg står her lige efter, hvor meget bambus det er. Det er 49% bambus, og så er det 49% recycled polyester. Det vil sige, så vi er over i genbrugsplastik og diverse, som er blandet sammen. Og det giver altså rigtig fint grif på den her. Vi har solgt den både til herrehabiter, og vi har solgt den til nederdele og bukser og ja, rigtig mange ting. Jeg har faktisk sågar en skomager, der køber den til at lave indlæg til sko, fordi det der bambus, det er sådan noget, som er ekstra godt sugende. Så det er en kvalitet med mange gode egenskaber. Men altså sådan en buksevare og falder blødt, men holder alligevel det der lidt stringente look. Her i en meget smuk farve, og god ved, hvad den hedder. Den hedder mandelfarvet, eller amaranth. Ja. Det er, vi får nogle af ordene på engelsk og nogle på hollandsk, så det er nogle gange lidt en udfordring, hvad det er, de lige mener med det. Men det er rigtigt. Den her kalder de for mandel. Og den er også i den her rigtig smukke. Den har jeg altså truet med længe, jeg skal have sygt mig et par sommerbukser i. Det er den samme kvalitet med bambus, og i sådan en fin, igen den der lidt neutrale olivengrøn. Den er ikke meget gulgrøn, og den er heller ikke meget blågrøn. Den er meget neutral grøn, og går altså rigtig godt til mange sjove farver. Altså du kan både sætte pink og orange, og man kan tone den ned med noget hør og noget virkelig flot farve. Og jeg er simpelthen nødt til at have fundet mig at lave et par bukser i denne her på et tidspunkt. Men måske vi skal lave et helt sæt med denne her fine Noelle. Og det var samme kombination med bambus og recycle. Og den er også her i helt sort, som også var syet op. Så er der det ultimative spørgsmål. Der er rigtig mange flotte modeller. Er der nogen, der er rigtig gode? Der er nogen, der spørger. Altså, der er rigtig mange flotte modeller, men om der er nogen, der er rigtig gode, det kan jeg ikke svare på i dag. Fordi jeg har set på det her i 5 timer, så jeg er nødt til lige at skanulle lidt mere, men jeg skal absolut have syet jakken herop. Den er ikke for nybegynder, der er paspoleret lommer og alt muligt, men vi laver nogle film. Og jeg har også denne her på forsiden, skal jeg have lavet, og jeg skal have gang i min broderimaskine og lave det store, fed broderi. Og ej, nu stresser I mig jo, fordi jeg vil jo også lave den der kjole, den er jo for hyggelig.
den her kjole, den skal jeg simpelthen også have lavet. Og så har jeg lovet Rita, at drengeskjorten skal ud og hænge ude i vinduet. Nej, puha. Nå, vi når det nok. Der er 2 måneder, inden det næste blad, det kommer. Ja, vi har lidt mere. Ja. Ja. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre, hvad Lone siger, men jeg refererer lige, at det er Gytte, der har skrevet en kommentar. Hej Gytte, at hun har syet 3 modeller op fra model eller blad nummer 13 i størrelse 48, og de klæder hende rigtig godt, og det er en god pasform. Super godt med de der tilbagemeldinger, fordi det er svært. Vi er ikke ens, og det er svært for mig i en størrelse 41, hvis jeg er nødt til at sige. Og sige, om det også bare lige passer en størrelse 48. Og vi er også forskellige, når man er en størrelse 48. Og det er jo oftest derfor, vi syr selv. Det er jo for at få tingene til at passe. Så, men et godt grundudgangspunkt er i hvert fald med til at få et godt resultat. Så er vi ved at nå næsten. Vi skal lige forbi Rosa. Og nu skal I se, hvad jeg syede i aftes. Rosa er den her lille pigekjole. Og det var i går eftermiddags, jeg fik muligheden for at få et elektronisk mønster, fordi bladene ikke var kommet. Og det skulle jeg så printe ud. Og jeg printede 30 ark, og jeg klippede og jeg klistrede til størrelse 6 år. Så stod jeg og gik i seng, var det godt nok lang tid siden, jeg har set en på 6 år, der er så lille. Så viste det sig, at jeg skulle have forstørret det med 27,5%, inden jeg printede det ud. Ah, Lene var ikke glad. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der var forbi i går, men så nok lidt mærkeligt ud i hovedet, fordi jeg ville bare nå at sy den her kjole, og det lykkedes. Jeg fik hjælp. Helle, hun kom og reddede mig og sagde, du sætter bare printeren til at forstørre med 27%. Ja, det gjorde vi. Så vi håber, det her det passer en 6-årig. Det er ikke sikkert, at den er helt 100% prøvesvarende efter bladet, men jeg synes umiddelbart, det ligner. Og den er bare kær. Jeg sendte billedet til min mor, i aftes, og hun skrev tilbage, det ligner jo det lille hus fra prærien, og vi snakkede om i dag, jamen det er jo det, det er. Det er jo en rigtig hyggelig pigekjole. Virkelig fin, og de vil gerne have det på, og den matcher gummistøvler perfekt. Her har vi syet den op, også i en fibermut kvalitet. Det er en bomulds-popling, og den er vist i det sidste nye blad her i den hvide her med sorte stjerner, og vi har den allerede i denne her flotte, ja, jeg kalder den nogle gange kødpølsefarve, men det er ikke det pæne ord. Men den er den der old rose, eller dusty, eller hvad nu er, vi kalder den. Fin støvet rosa, og med de her små sorte stjerner. Og jeg kunne ikke lige dy mig for at smække en lille fin hæklede blonde på, og så nogle sorte knapper. Så rigtig sød pigemodel. Og der er plads til at have snegle i lommerne. Det er også meget praktisk, når man er 6 år. Så det lykkes at få syet lidt. Og selvfølgelig skal børnemodellerne også have noget puff og noget feminint at fylde ud her. Den kan folk rigtig godt lide. Det var godt. Dejligt. Dejligt, dejligt. Jeg syede lige til, der var solnedgang, og så stoppede jeg. Og den var faktisk også sjovt nok, har de, det ved jeg ikke, om I kan fornemme, men Brudian Glæsen, vi før kiggede på den sorte, den har de valgt at syge op i pigekjolen. Det synes jeg egentlig er lidt skæg tiltag. Og der kunne man jo så sådan en pige give hende en pink top og et par pink leggings under, som ville skinne igennem de her huller. Så kommer vi til Dana. Nå, er der et spørgsmål til det? Jamen, det var denne her. Ja. Vi har været forbi. Nå, billedet. Yes. Fordi det var den sidste pigekjolen var syet op i, var den her sprøde popling i koboldblå. Den der ultraflotte koboldblå. Og billedet kommer lige tæt på her. Sådan. Og så springer vi over til Dana. Jeg I orden, det er orden, kom med dem. Der var en, der spurgte, hvor meget stof skulle der bruges til nu L i størrelse. Nu skal jeg lige tilbage igen. 38.
Vi kigger lige. Og imens du kigger, så har vi fået den sødeste kommentar om, hvordan du dog kan fortælle det om pøllepølsefarver og gummistøvler og plads til snegle. Undskyld. Det er min mund, det ryger bare der. Jeg får noget her, så ryger det ud med det samme. Det er ikke altid, der er omtanke. Der er faktisk nogen, der har spurgt, om jeg vil gå ind i politik, men jeg tror ikke, det vil være fornuftigt. Noel, hvad størrelse var det? Kan vi huske det? Størrelse 38. Den tager Noel i størrelse 38, bliver spurgt. Den tager 2,20 meter i den stofbredde, som bambu er, eller Noel-kvaliteterne ligger i. Godt et par meter, 2,25 eller noget i den retning. Og det er også, fordi det er sådan en lidt loose model. Er det nu, jeg skal sige sidste skud på stammen? Ja. Det kan jeg selvfølgelig regne ud, for der er ikke mange stoffer på hylden. Og hvad var det, hun hed? Hun hedder Dana. Dana er en kjole. Og igen har vi det der firkantede udsnit i halsen. Og med rynket bærestykke, og den er både som skjorte og som kjole. Her i vores yndlings cowboystof, og den er også lavet i den lille hvide med stjernen, den sorte stjerne. Og sidst, men ikke mindst, i en mega sej udgave her. Og det er sådan her, som hende her har det. Vi gerne vil have det nu her i de næste par dage, når vi kan få lov at komme ud og nyde det hele. Og stå og sole os og få et glas rosé måske. Det her er mini-plissen, som kjolen Dana også er syet op i. Så det vil sige, at blusemodellen var lavet i denne her bomuldspobling med stjerner. Og cowboyen, det var denne her i den mellemblå cowboy. Og mini-plissen. Her havde jeg lige den mørke cowboy. Det var den der udgave. Og her er mini-plissen i den sidste farve, vi har den i, som er igen her, hvor vi er ude i syregrøn, vil jeg kalde den, gulgrøn. Og det er altså igen den kvalitet, som er mere end piskesmæld, altså meget krabbet sammen på forhånd, hvor piskesmæld arbejder efterhånden, så er den her helt krabbet sammen. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fået fortalt, hvad der er inde i, han har sagt. Det er 80% viskose og 20% nylon. Og den er 135 bred, og det er jo fordi, den sådan er krabbet. Hollænderne de har simpelthen valgt ikke at kalde den en farve, fordi de ikke kunne finde ud af, hvad den er. Den hedder Misted Yellow. Så det er sådan igen over i den der gule-grønne genre. Så nåede vi igennem. Og så skulle jeg hilse din mor og sige, at hun ser med. Ej, er min mutti med? Det var godt. Hej mor. Jeg ringer ikke i aften. Vi må snakke i morgen. Så nåede vi igennem Fibermood nummer 14. Og jeg håber, at den her gennemgang har givet jer lyst til at tænde for symaskinerne og få syet noget forårs- og sommertøj. Her er i hvert fald et rigtig godt grundlag. Og hvis der er nogen, der sidder og brænder med et spørgsmål, så har I ikke ret lang tid til at få det fyret af. Men Lone, du må lige fylde med. Ja. Bladet her er fysisk i butikken i en af de nærmeste dage. Så har I plan om at køre herind, så ring lige på forhånd. Også vi ved, der kommer så stort et tryk, vi har forhåndsbestilt nogen, men de bliver lynhurtigt udsolgt. Bestiller I online, jamen så får I lige en mail på, hvornår vi forventer at sende det. Alle stofferne er i hus denne her gang. Og vi har de tidligere blade. Nu kan ikke huske, om det er både 10 og 11 og 12 og 13, eller måske 11, 12 og 13. Dem har vi her, og de er lige så aktuelle og super gode mønstre. Et spørgsmål? Ja, vi har lige nogle stykker her, fordi nu gik det stærkt. Ja. Hvor ser man sømmerum? Ja, godt spørgsmål. Der er en, der spørger, hvor man ser sømmerum. Det kan jeg simpelthen lige vise jer. Nu har jeg lige taget en tilfældig model. Og der skal du lige hjælpe mig, om jeg kommer tæt nok på. Der er simpelthen sådan en tegning, der viser, hvor man lægger sømmerum til. Så der er ikke lagt sømmerum til, når man tegner mønstret af. Fanger I den? Mm. Ja.
Så der er simpelthen vist, jamen 1 cm her og 3 cm i bunden, det er tegnet ind, og igen uden tekst, men kun tal, så der er syn for sagen. Så spørger der, der skal stryges efter vask, det må være denimstoffet. Denimstoffet vil jeg sige, når man vasker med lav centrifugering. Det vil sige, at tøjet er lidt mere fugtigt, når det kommer ud, men hvis man så for eksempel har syet en kjole, vasker den på lav centrifugering og hænger den op, så er det faktisk strygefrit. Det kan være, at der lige er en søm, der lige skal presses, men knalder man den ind på 1400 omdrejninger, så er man også sikker på, at man skal stryge. Så er der en, der spørger sig, trøjen på bagsiden er hæftet, så langt kan jeg stryge. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. En, der har fanget, at der var en anden trøje på bagsiden af hæftet. Og det er fordi, ud over de her blade, som vi kender til her i Danmark, så laver Fibermood også enkle mønstre. Og det er enkle mønstre, man kan bestille på deres hjemmeside, enten som tilsendt med posten, eller man får en PDF-fil, man downloader, og så skal man igennem det der hejs, jeg var igennem i går, med at printe mega mange papirer ud og klistre sammen. Og det ender godt, men der er lidt vej til, at mønstret er klar. Men der er der lige en oversigt over nogle af de mønstre, som findes som enkelte mønstre. Og jeg ved også, de arbejder meget på at få lavet en hel del i herremønstre. Vi har sagt til dem, at de kan godt lige begynde at putte en enkelt herremodel i hver gang, så vi håber, de snart lytter til os. Det bliver ikke næste gang, men vi må se, hvad der sker, om vi kan påvirke dem lidt. Flere spørgsmål? Ja, vi har faktisk fået et spørgsmål til den der dragt i sort-grå-agtige noget der, men det er jo egentlig ikke har fået hjem. Hvad er det for en dragt? Den der helt dragt i sort-grå. Jumpsuit, eller så det. Nej, det tror jeg ikke på. Nå, okay, så er det skidt med det. Nej, men jeg tror, at hele dragten... Stryning af mini-plissé, nej, det skal... Ja, den tror jeg ikke, man skal stryge. Jeg tror altså ikke, altså hele dragten, der var et spørgsmål til hele dragten. Hvis det er den her, så er... Nej, så er det ikke den. Så er det ikke den. Nu skal jeg lige prøve. Er det kjolen? Fordi den har jeg ikke vist, hvis det var. Nej, det var kjolen. Nej, det var den der Joy. Nå, okay. Fordi vi har kappet det. Og den er ikke der. Eller er den der? Nej, men vi finder den lige. Der var et spørgsmål til en Joy. Ja. Og det er denne her. Og vi kan simpelthen ikke finde den på listen over Fibermoods materialer, men jeg kan sige, at det er jo sweatshirt-stofferne, og vi har en, der hedder Grå Melange, som minder om denne her. Men ud fra vores lister, så ser det ikke ud, som om den skal komme imellem Fibermoods som en af de eneste. Og hvordan delen du har opdaget den, det ved jeg ikke, for jeg har ikke vist den i aften af netop samme grund. Det er godt, I er opmærksomme. Har vi noget rundt, og er I med det, og har I lyst til at sy, så er det bare at følge med, stof og sy. Ej, nu bliver jeg helt fantastisk til at rime. Husk at følge os på vores YouTube. Husk at støtte vores stofbutik i Skanderborg. Og husk at støtte vores www.stofforsy.dk, for så bliver vi ved med alt det her. Rigtig god aften til jer.